Også i aften der vil jeg lige bevæge mig ud i vildnæsset af de paragrafer og detaljer, som den her folkeafstemning er overordentlig rig på. I aften gælder det de konkrete EU-love, som vi bliver direkte omfattet af, hvis det altså bliver et ja den 3. december. Vi skal jo altså som sagt stemme om at lave om på retsforbeholdet, lave om til en tilvalgsordning, så Folketinget fremover kan vælge at lade Danmark være med i, eller stå udenfor kommende lovgivning på. Men ja, har faktisk allerede valgt 22 EU-lov til. Lov, som vi altså bliver omfattet af, hvis det bliver et ja næste torsdag. Og det handler blandt andet om en række lov, der har med erhverv og handel at gøre. Man vil for eksempel udstikke fælles regler for håndtering af konkurser, for inddrivelse af gæld og for at løse stridigheder mellem købere og sælgere på tværs af EU's landegrænser. Når det gælder for eksempel den såkaldte konkursforordning, så skal den give mulighed for, at det bliver lettere at inddrive gæld fra et konkursbrug i et andet land. Og så er der loven med det dejlige mundrette titel, kontosikringsforordningen. Den skal give myndighederne mulighed for at indfryse penge på skyldneres bankkonti på tværs af landegrænser. Altså på den måde forhindre, at pengene ikke bliver gemt væk frem for at betale gælden.